Og action. Og godmorgen og velkommen. Det ligger hårdt ud i dag. Klokken er 20.08. Og nu er der startet en ny dag. Jeg tror, jeg lige skal have noget vand i hovedet. Jeg skal også lige rent mit hår. Men jeg ligger simpelthen hårdt ud med at lave en video. Lad os få noget luft ind. Yes, det er lige over på det her. Jeg er lige vågnet. Yes. Jeg er lige vågnet. Godmorgen. Og velkommen. Nu ved jeg ikke engang, at du ved dog nok, hvor dag det er i dag. Muligvis det er søndag i dag, det finder jeg lige ud af lige om lidt. Jeg tænkte på, at det der, jeg lavede i går, boligløse spilklub. Det kunne man godt, hvis man var en, hvis man var en bilforhandler. Og en, der havde tjek på sit liv og økonomi, og man havde et sted, man havde 10, 15, 20 biler. Som boligløse unge kunne komme og få noget kaffe og sidde og hænge ud nogle timer. Man kan ikke gøre det som mig, sådan mig, en førtidspensionist, som ikke har nogen penge og ikke ejer noget, og noget som helst kan ikke gøre det. Nej, tænk på, hvis man var en almindelig bilforhandler, der havde sådan et sted, sådan en stor bygning med masser af ansatte og havde en bygning og plads, og en har en plads, kunne godt have 20 tyske luksusbiler, som stod på pladsen. Uden plader, hvor boligløse unge kunne komme og hænge ud nogle timer og sove på timer, få ladt deres mobil op og få te og kaffe. Og få noget snak med voksne mennesker og sådan nogle ting. Det kunne man godt. Men sådan en som mig, jeg er førtidspensionist. Jeg har ingen penge og sådan noget. Jeg kan ikke begynde at samle gamle biler på et eller andet parkeringsplads et eller andet sted her i København. Der er også nogle regler for, hvor lang tid man må parkere forskellige steder, tror jeg. Yes, men det er ikke lige for kun lige at snakke om det, men det kunne man godt, hvis man havde en stor autoforhandler her i Storkøbenhavn et sted. Og man havde sådan en stor plads, hvor der var plads til masser af biler, man havde en masse ekstra plads. Kunne man godt have 20 luksus, gamle luksusbiler uden plader på, som man kunne bruge til unge mennesker, som også var bilinteresserede, som kunne gå og sætte en gammel bil i stand eller noget andet. Og få hjælp til deres bil og låne værktøj og sådan ting. Kunne man godt. Der er også unge boligløse, som har kørekort og biler, gamle biler, som måske også selv bor i deres biler sådan lidt. Kunne også komme og få noget hjælp til at ordre deres bil. Eller også parkere deres bil der for natten og sove. Så. Men man kunne godt i store byer have sådan nogle parkeringspladser med vagt på. Hvor folk, der laver deres biler, de kunne uofficielt kunne sove der om natten. Mod et eller andet mindre gebyr for 20 kroner, sådan ting. Det har de i USA. De har hjemløse, det er kvinder med børn, som bor på sådan nogle lidt beskyttede parkeringspladser, hvor der er sådan nogle frivillige, der hjælper til med at dele lidt mad ud, hvor de har adgang til toilet og sådan ting. Så der er som sagt, der er jo mange millioner i USA, der bor i deres biler. Men ved du, jeg skal ikke bare kalde den her video god søndag. Og så kan jeg også støve bagefter.
Boligløse Spilklub. Men den lægger vi lige... Det er jo heller ikke noget, jeg skal bruge min... en ældre rig bilforhandler, som har et sted til at anmelde bilen. Det er søndag den 13. her. Jeg har nok i mit lille liv her. Jeg har nok i mit... jeg er på førtidspension. Jeg har nok i mine regninger og alle mine afdrag til min online lån og min kassekredit. Min egen overvægt. Jeg har problemer nok med mit eget liv. Jeg behøver sikkert at kaste på ud. Jeg har en masse unge mænd, som også har en masse problemer, så de må også selv på den måde løse deres liv. Jeg har jo ikke overskud til at hverken penge eller noget som helst. Jeg er faktisk selv en, der måske selv har brug for noget hjælp også. Så... Nej, men det kunne man, hvis jeg var en ældre autoforhandler, der havde sådan noget et autoforhandler, der solgte biler og nye biler og brugte biler og havde værksteder og havde 10 ansat og havde sådan stor grund og med bygninger. Så kunne man godt have et hjørne af ens virksomhed, kunne man have 20 tyske luksusbiler, hvor unge hjemløse kunne komme og hænge ud og sove på timer og få noget fred og sådan lidt. Yes, det har jeg jo ikke. Men ved du hvad? Jeg må jo lave noget andet, og derfor kan jeg godt købe en gammel bil. Men jeg køber en gammel bil, skal jeg jo ikke til at samle hjemløse op, og så skal jeg ikke sove med mig i bilen. Det går ikke. Det vil i hvert fald give en masse problemer. Det vil i hvert fald være en nem måde at få mistet sin tegnbog på, og sin computer og ting og sådan noget ting. Yes, man skal også beskytte sit eget liv på en eller anden måde der, så... Men nu klokken 10:08. Og jeg vil lave et eller andet. Det bliver ikke boligløs bilklub i dag. Og jeg ved ikke, om jeg kører Eurotruck, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg laver nu. Nu er klokken 10:08. Og det er det, jeg kan måske som YouTuber. Jeg kan bare fortsætte mit liv. Og jeg kan jo fortsætte sådan her hele tiden. Og... Når de andre kendte YouTubere om 10 år stoppede med at lave video i Danmark, fordi de er 35 år gamle og sådan noget, jamen så laver jeg jo måske sikkert stadig video. Så det er så det, der er forskellen måske. Nej, jeg ved da ikke om de der kendte danske YouTuber, jeg har nu, om de overhovedet laver video, når de er 35 år gamle eller 40. Det er jo nemt nok at sidde, når man er 20-25 år og sidder og fjolle og spille Fortnite. Og have en masse børn, 100.000 af børn og unge på følger, men det har de nok ikke, når de er 40 år gamle. Hvad de så har tænkt sig. Og også de skal sidde der og spille Fortnite, når de er 45 år gamle. Og Counter-Strike. Det må de jo gøre. Det bliver meget. Det er jo da blevet mærkeligt at se på. Og så sådan en. For 40 år gammel med farvet hår, spiller GTA-rollespil og spiller lidt Fortnite. Jeg skal nu være på noget vand i hovedet her. Yes, nu vil jeg bare fortsætte min dag her. Jeg skal ikke nå, jeg har ikke nogen planer. Det ville være lidt nemmere, hvis jeg bare havde nogle penge og havde en bil og sådan noget, så jeg kunne køre et eller andet sted hen. Og optage en video, det vil jeg gøre en gang. Så
Så jeg er altså ikke sådan, fordi mit liv er sådan nu, jeg har ikke sådan opgivet. Jeg er bare træt af det. Det er mange år. Det er mange år, jeg har gået og betalt afdrag og underlån. Det er 5 år til februar, det er klart. Hvem er ikke træt af det? Hvem vil ikke være træt af i 5 år at aflevere alle deres penge? Så det må jeg da være med at gøre. Nu ved jeg det, hvordan mit liv bliver, hvis jeg har for meget lån og gæld og afdrag. Det betyder selvfølgelig også, at jeg skal ikke have noget billån på 100.000. Jeg er i hvert fald ikke lige om 2,5 år, når jeg er færdig, sommer 2023. Der er nogle af de steder, jeg har lån, de laver også store billån. Så jeg kunne faktisk nok godt få et stort billån igennem på 60-100.000. Så nogle af dem, jeg har lånt penge af, de låner altså også penge ud til biler og campingvogne og motorcykler og sådan ting. Så jeg ved ikke, om de gemmer oplysninger, om man har været kunde hos dem. Det gør de nok nogle år, men det gør de nok ikke 10 år. Muligvis må ikke de gøre det. At de kan godt se, at man har været kunde, når man har betalt. Det er ikke sikkert, fordi jeg har mulighed. Jeg kunne tage det, jo, 2x50.000 for lidt over et år siden, så det er så ikke sikkert, at man får lov til det igen. Men nu må jeg så lære at spare nogle penge op. Jeg vil have mange flere penge, jo, hvis jeg sparer op. Hvis jeg bare sparer 2.000 op hver måned, så vil jeg jo have, hvad det svarer til 2.500. Hvis jeg havde lånt nogle penge og skulle betale 2.500 i afdrag, hvor 500 kroner var renter, så ville jeg jo have 500 kroner om måneden mere ekstra hele tiden. Så det er jo det, jeg skal. Jeg skal spare nogle penge, faste penge op hver måned, som 2.000 kroner eller sådan noget. Hvis jeg sparer bare 2.000 op hver måned, så vil det svare til, hvis det er penge, jeg havde lånt, så vil det svare til 2.500. Så, eller det var bare, at jeg skulle lægge 3.000 til side hver måned, og så tager jeg de penge, når jeg skal have nogle større ting. Så det er også 3.000 om måneden, det er altså 36.000 om året, hvis man bare kunne lægge 3.000 til side. Yes, klokken er 10:08. Giv her en god dag også. Jeg bare stopper videoen her.